Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til. I dag er der sendt på Globus, og jeg har Shaders på, mand. I sidste episode, der spillede vi også med Shaders, og der lavede jeg faktisk en straw poll. Eller, ja, man kan godt kalde det for en straw poll. I hvert fald noget, hvor man skulle stemme om, om jeg skulle prøve at spille lidt mere med Shaders. Og jeg kan lige smække resultaterne op på skærmen lige her. For der var i hvert fald mange, der godt kunne tænke sig det. Også et par stykker her. Der var lige 16%, der ikke kunne tænke sig det. Men altså, sådan er det. Men det vil sige så, at fremover, der vil jeg i nogle af mine videoer have Shaders på. Det er lidt efter, jeg skal lige skrue lidt ned. Sådan der, okay. Det er i nogle videoer, der vil jeg have Shaders på, og i andre vil jeg ikke. Og det er sådan lidt, for eksempel, hvis det er sådan en PvP-video, så vil jeg ikke have Shaders på, for der kan Shaders godt være lidt generende. Men når det er bare sådan noget chill noget her, hvor vi skal bare farme nogle moneter herinde på Globus, så er det fint nok lige at have Shaders på. Ja, yeah boy. Okay, vi skal se her. Vi har faktisk lidt ting, vi skal have solgt. Og prøv at se her. Prøv at se alt det brød her. Halvanden stak brød, cirka. Og jeg skal godt nok lige sige, at jeg tror kun, jeg har farmet sådan 20 af det der brød selv. Fordi jeg bare har fået vildt meget doneret, og jeg har lovet dem, som donerede det, at jeg vil gemme det til videoen. Men jeg kan ikke lige huske navnene, så sorry. Men I ved, hvem I er. Og tusind tak til jer i hvert fald. Men vi skal over i Black Market nu. Og så prøv at se, om I ikke kan få solgt noget af alt det her brød. Jeg håber ikke, at de kommer efter os. Nå, men vi skal igennem YouTube-hytten her, og så skal vi bare ned ad stierne. Og se, sådan her. Super, så skal vi bare finde der barrierblock, den her lige der. Okay, den fader vi så alligevel. Op der, hop over her, og så skal vi over der. Luksus. Okay, så barrierblock lige der. Og så skal vi over på den her sten her. Og skal man lige hoppe over på det her træ her, og ikke falde lave. Sådan der. Okay, vi skal se her. Hvor er brød? Det er det sælge et brød. Jo, så sælger vi der. Bum bum. Holder lige shift ned, og så solgte vi lige det hele. Okay, hvad er vi oppe på nu? Vi er oppe på 231.000. Okay. Det går langsomt derude. Vi skal altså til at have en YouTuber-hytte. Og jeg spurgte her sidst, om vi skulle have sådan en YouTuber-hytte. Og der var faktisk mange, der var for det. Jeg tror ikke, der var en eneste, som var imod, at vi skulle have sådan en YouTuber-hytte der. Så det er sgu meget nice. Men det bliver først lige i næste video, at vi skal lave sådan en. Vi skal nemlig lave den sammen, tænker jeg. Ellers forbereder jeg nok et eller andet. Det finder vi ud af. Men hvis I kom med nogle gode inputs til, hvordan den ser ud. Så er der nogen, der skrev, at det skulle være en iglo og sådan noget. Det er meget sjovt. Men I kan lige hoppe ind på den sidste video, altså min forrige episode her fra Globus. Og så kan I lige hoppe derind og lige skrive, hvad det andet sådan iglen skal se ud. Men ja, vi skal se, folkens. Vi skal altså lige få nogle pile her. Okay, folk de går potter derude. Mærkeligt. Hvad? Jeg synes, de camper mig. Jeg ved ikke, om de kan slå mig. For lige nu der er vantage, fordi der er virkelig mange, der camper mig. Så jeg har lige taget vantage på, for ikke at blive flækket. Det er lidt cheat. Men sådan er det. Nå, jeg skal se, hvad hvis jeg åbner den her. Hvad så begynder at dræbe mig? Okay, det vil han. Han kan ikke slå mig, kan han? Nope, det er sgu da meget luksus. Lol. Jeg skal lige slå ham. Okay, vi skriver lidt sammen der. X, hvad hedder han? Legenden. Pranked! Sådan der, nu er han prank, man. Ej, det er synd for ham. Vi kan se, vi har noget her. Vi skriver lige. Ej, sorry, mate. Og så se, har vi ikke et eller andet, vi kan give ham? Vi giver ham lige sådan et her. Og så se, vi giver ham sgu lige en speed potion, så bliver han meget glad. Så vi giver ham lige nogle potions, så bliver han meget glad. Og så, okay, vi åbner lige op, så kan han også lige løbe ud. Men vi skal over og have nogle pile. Og så er man får pile i Arktis, det er at være klar missioner. Okay, jeg tror altså lige hurtigt, jeg laver det sådan. Vi skal altså lige være dejligt soligt. Øj, så. Prøv at se solen der. Okay, det, man bliver lige blændet der. Det er lidt crazy. Men prøv at se her. Rejsende. Vi står herinde i rejsenummeret. Vi skal klare en quest. Vi trykker på rejsen der, og så se. Pile. Skaff 32 fjer, aflever dem til smeden. Og derefter skaff 32 spruce wood. Aflever dem til smeden. Så vi skal skaffe 32 af de her fjer her. Og der skal vi altså bare ned. Sådan her. Oj, der er allerede nogle chickens her. Sådan her. Vi flækker lige alle de der chickens der. Okay, så vi skal have 32, og vi har 27 nu. Og så, farfar, chiller du?
Ham er farfar, han bor også et rimelig cool sted. Han har sådan kyllinger inde på sit gulv og sådan noget. Og her, okay, her kan man sælge kyllinger sådan noget. Se, sell. Ej, vi bruger det bare som mad. Det er fint nok. Det er fint nok. Det kan man sælge for. Okay, det er ikke særlig meget, så det er ikke worth at sælge. Lad os bare bruge det som mad. Ej, det er fint nok, hvis man bare lige skal have et par hurtige moneters. Se her. Okay, nu har vi altså nok fjer. Men vi skal altså også hugge noget træ, for vi kan få det der. Så vi skal lige over i vores hytte. Så skal vi lige prøve at hente noget træ. Og hvordan har vi startet den her quest der? Jeg skal lige, jeg skrive quest. Sådan der, kan man ikke skrive quest, og så festdagen. Jeg kan sgu ikke lige huske, der er en eller anden command. Okay, sådan der, vi har startet den nu. Okay, vi skal først. Så skal vi over med fjerne til ham af smeden her. Hey smed, kan du ikke lige... Jeg ser der. Okay, nej, vi kan ikke lige aflevere dem til ham. Den tog dem. Super, super. Vi har kun to fjerne tilbage. Væk med dem. Nu skal vi over og hugge tre. Okay, vi skal lige passe på der. Ham her legenden her, og hvem har vi mere? Vi har et Simon. De har begge to sådan en ku i deres navn. Vi skal lige passe på. Men de kan ikke se os, men jeg tror godt, de kan finde, hvem vi er her, siden de løber rundt her. Okay. Vi flytter over i, træfarmen nu. For nu skal vi have noget træ. Vi skal have 32 af det her spruce wood der. Altså det er selve logs, ligesom dem her. Der er på bygninger. Altså det her spruce wood. Det her. Jeg skulle ikke planker, ellers ville det være rimelig easy. Så der skal altså hugges. Men vi har til gengæld en rigtig god økse. Så det burde ikke være noget problem. Men folkens, jeg kunne godt tænke mig at høre jer ad. Det er nemlig sådan, at jeg er begyndt at spille noget survival med et par gutter fra gymnasiet herinde i Minecraft. De har nemlig sådan en lille survival server, og så har jeg bare startet den op, og så har vi bare siddet og spillet en hel del derinde, og vi er nået rimelig langt og sådan noget, men jeg tænkte på, om I kunne tænke jer at se noget survival, måske hvor jeg lige viste mit world frem, prøve at vise noget af alt det, vi har bygget. Vi har bygget nogle rimelig sjove ting, vi har blandt i gang med at bygge en Burger King. Det er så lidt specielt en Burger King, hvor man kan købe kage. Så vi laver sgu nogle sjove ting, og så hygger vi os derinde og bare chiller. Så hvis I kunne tænke jer at se noget survival, så må I meget gerne lige skrive det dernede. Ved du, jeg kan da bare lige lave sådan en straw poll, ligesom jeg lavede i sidste video. Den kommer lige heroppe i højre hjørne. Nu har jeg bare lige husket at lave den, men den kommer deroppe i højre hjørne. Så kan I så vote, hvis I vil se noget survival. Det bliver nok ikke sådan, jeg ved ikke om det bliver en serie. I hvert fald et par episoder, hvor jeg måske også tager nogle af dem med. Hvor jeg så spiller noget survival, og vi viser nogle ting og sådan noget. Så det kunne være, at vi starter forfra, laver et nyt world, og så bare, at jeg laver en video en gang imellem, og viser, hvad vi har nået. Det ved jeg ikke, det må I lige skrive ned i kommentarfeltet, og så også lige vote på den her. Nå, jeg tror da nok lige, vi fik hugget noget træ, mens tiden den flyver afsted, så får man godt nok hugget meget træ. Men nu har vi da også lidt ekstra. Det kan være, vi skal bruge en masse træ til vores kommende YouTube-video. Vi skal sikkert have en masse kister. Okay, lad os se her. Okay, vi skal herover. Whoops. Vi kan lige spise noget mad på vejen. Sådan her. Okay, det ser altså bare brænde godt ud med sådan noget shaders her. Men jeg er sikker på, op i næste rank, op i island, altså map 4. Der er der jo sådan vand. Virkelig meget vand. Der er sådan hav. Og der er øer. Og der er sådan jungleblade og alt sådan noget. Det ser altså virkelig godt ud med shaders. Det kunne jeg forestille mig. Så det, vi skal næsten deroppe, så prøve at spille med shaders der. Så vi går lige her ind. Så vi skal kun have en halv stak træ på, så resten her, det rører ind. Sådan der. Og så futter vi lige ind herover, og så afleverer det her. Jeg siger, vi skal aflevere det spruce wood til smeden. Okay, smeden han står herover. Og så trykker på ham. Bum! Okay, så fik vi lige 8 pile. Og så fik vi også $400. De her $400, det er sådan lidt, ja, det behøver man ikke rigtigt. Men det er bare for, at man også lige tjener lidt penge på det, hvis nu man mangler penge. Men vi fik 8 pile, og det er sgu meget godt til vores bue. Jeg ser her, hvad står det inde i? Hvad siger vi? Vi har en power 1 punch it. Power 1 punch it. Okay, det kan være, vi skal prøve at fiske lidt. Jeg tænker næsten, vi skal have en livestream. Åh, kisterne de bevæger sig også lidt med shaders. Det er lidt mærkeligt. Men jeg tænker, at jeg vil lave en livestream på et tidspunkt, hvor at jeg vil prøve... Nu skal vi tænke om... Jo, hvor jeg vil prøve at fiske. Og se, om jeg kan fange nogle sådan fiskestænger der. Nej, ikke fiskestænger, buer, men også fiskestænger, så vi kan få nogle gode fiskestænger og fisk med. Fordi vi skal have nogle buer, så vi kan flække herop. Men lad os se her, vi skal lige se her. Måske et eller andet. Skaff 16 gold blocks.
Det er altså nogle rimelig insane challenges. Det er hvad jeg snart skal livestream, folk. Det må jeg også skrive, om I er klar på noget livestream. Hvis I er klar på noget livestream, så kan I lige fyre videoen et like. Så kan jeg i hvert fald lige se på like, om det er noget, I kunne tænke at se. Men folkens, jeg vil runde videoen af nu. Jeg håber, I kunne lide den. Smid et like, og husk at trykke subscribe, hvis I er nye. Vi ses alle sammen. Hej hej.